Ja, kære kollega, så drister jeg mig alligevel til at lige prøve at lave et lille screen dump til jer her på, hvordan I kan tilføje en printer, hvis I står og har det problem, at den ikke er, når I skal skrive ud. Allerførst så vil jeg lige vise jer en genvej, jeg har lavet ude på vores intra. Og den ligger her på forsiden, hvor I stille og roligt scroller helt ned her til den, der hedder Webmaster. Og under Webmaster er der en, der hedder printernes IP-adresser. Når I når ind til den, så får I så et vindue op her, hvor I kan se, hvilke printer, der har hvilke adresser. Og her henviser jeg til nogle adresser, det man kalder internetprotokoladresserne. Og så kan man se, så starter de alle sammen med 10, 33, 25, og så har de så hver især et unikt slutnummer her, og placeringerne kan I se herude til højre, og I kan se, hvilken type printer det er. Hvis vi nu eksempelvis siger, at jeg gerne vil have lærerværelset i blok C på, så skal jeg altså tilføje den printer, der hedder 10, 33, 25, 18, som I kan se her. Det er printer nummer 8. Det prøver jeg nu at vise, hvordan vi gør. I går først ned i venstre hjørne hernede, hvor I laver et venstre klik, altså et venstre klik på start. Og herefter går I op og laver et venstre klik på enheder og printere. Derefter går I herop og laver et venstre klik på den knap, der hedder tilføj en printer. Og I kommer så ind, hvor der bliver spurgt, om I vil tilføje en lokal printer eller en netværksprinter, og i og med at det er en netværksprinter, vi kører med her på stedet, så trykker vi på netværksprinter. I kan lige så godt springe over dens søgefunktion her, så I går direkte til den, der hedder den printer, jeg søger efter, findes ikke på listen, og den laver I så også et venstre klik på. Og den står allerede som default til, at I tilføjer printeren ved hjælp af TCP-en IP-adresse. Og da I jo har IP-adressen, så er det den, vi tilføjer ved. Vi trykker bare videre, og det bliver venstre klik på næste. Og den skriver så her værtsnavn eller IP-adresse. Og I har jo netop IP-adressen, og derfor så skriver I 10.33.25, og den havde så, som I nok husker, .18. Og den rigtig hurtige kan så også se, at i og med, at det var printer nummer 8, så har den altså bare fået koblet et 10'er på, og det foregår sådan fremdeles, altså printer nummer 5, den har altså i det her tilfælde så 15. Det vil så pågældende blive 10, 33, 25, 15. Bare lige sådan, så hvis I ikke gider at sidde og lede efter den og ved, hvad printernummer er, så kan I altså bruge den. Jeg trykker på næste. Og nu kontakter den så printeren og kommunikerer med printeren. Og prøver at finde, den printermodel, den skal bruge. Og det har den så fundet, fordi jeg har allerede den type, nemlig LaserJet Printer 5, printeren liggende i mit printerkartotek. Så jeg skriver altså, at den skal bare bruge den printer, der er installeret. I vil nok opleve, at I måske ikke har den printer installeret, og I skal så ud og finde den på Windows Update. Den kommer så hernede, hvor I trykker Windows Update, og så skal I så bare finde den pågældende printer, altså en HP LaserJet 5, og tage den type. Når I så har fundet den, så trykker I næste, og næste igen, begge med venstre klik. Nu installerer den så printeren, og så er det en rigtig god idé at skrive, hvor placeringen er. Og placeringen var jo lærerværelset blok C, så jeg skriver lærerværelset blok C. Så er den nemlig nem at lokalisere, når I skal finde den igen. Vi trykker næste. Og den spørger, om man vil vælge den som standardprinter. Det kan I jo bestemme efter, hvor I sidder, men jeg vælger den ikke som standardprinter og skriver herefter udfør. Og nu er printeren så tilføjet. Det var den. Skulle der være problemer, så må I endelig kontakte mig. Tak.